Hvordan gør hun det? Der. Kom der med. Nej, det er ikke der. Der. Vi starter. Yes. Vi skal gerne tale om de 4 P'er med fokus på price. Ja, det er Christina 3. og Mia 3X. Ja. Prisafstillelse adskiller sig fra de andre 4 P'er, fordi at prisen er helt central i markedsmixet, da prisen har her er det eneste element, som genererer en direkte indtjening, hvorimod de andre elementer i marketingsmixet er forbundet med omkostninger, så det vil sige, det adskiller sig lidt fra de andre. Og fordi at pris er en fleksibel størrelse, som hurtigt kan ændre sig i takt med markedet og konkurrence og de andre firmaer og virksomheder. Ja, som de andre 4 P'er ikke kan lige så godt. Lige præcis, så derfor adskiller det sig. Ja. Og der er udvalgelse af prisstrategi, og det her det er figuren over sådan en rækkefølge, det foregår i. Ja, der er udvalgelse af mål, fastslå efterspørgsel, estimere omkostningerne, analyse af konkurrenterne og udvalgelse af prisstrategi, og så til sidst valg af endelig prisstrategi. Og der er, når man skal udvælge sit mål, så skal virksomheden finde ud af, hvad deres mål er, om det sådan er overlevelse eller konkurrence, altså sådan, eller øge profit eller markedsandel, og så skal virksomheden uanset som hvad virksomhedens mål er, så skal virksomheden altid holde øje med, at de faste og variable omkostninger, de skal dækkes. Yep. Udvalgelse af strategi 2, der skal man fastslå en prisefterspørgsel. Der skal tages stilling til produktets kvalitet, altså hvor god en vare det egentlig er. Og så efterspørgselen hænger ofte sammen med udbudsprisen. Jo højere prisen er, jo lavere er efterspørgselen. Kunderne er bevidste om, at prisen og kvalitet hænger sammen, det vil sige høj pris, høj kvalitet. Og det er kun blevet meget opmærksom på, det er også, fordi vi har prisfølsomme kunder, fordi de går ind og sammenligner med andre priser og andre kvaliteter og produkter, der er på markedet. Det er præcis. Og der er metoder til at fastslå efterspørgselen. Der er den statistiske analyse, som er analyse af tidligere priser på markedet, hvor de går ind og analyserer prisen samt antallet af solgte varer. Og så er der priseksperimenter, hvor at priserne sættes forskellige i butikkerne, så de kan holde øje med, hvor mange varer der bliver solgt i forhold til, hvilken pris der er sat. Og spørgeskemaundersøgelse, hvor de spørger kunderne, hvad de ønsker at betale. Ja, ud fra et givet produkt, ikke? Jo. Så har vi vores kurve her, og den første 4.8, den viser uelastisk prisefterspørgsel. Uelastisk prisefterspørgsel. Prisefterspørgsel, som viser mængden og prisen. Og så har vi figur 4.9, som viser elastisk efterspørgselskurve. Det forklarer vi lige her, hvad er. Vi har den uelastelige her. Hvis prisen ændres, men efterspørgelsen af varen ikke ændres, er efterspørgelsen af produktet uelastisk. Og der har virksomheden mulighed for at øge deres profit, da der bliver solgt i samme mængde for en muligvis højere pris. Og der kan vi eksempel som kunne være toiletpapir, fordi at hvis du ændrer prisen til toiletpapir, så vil den x antal varer, men så vil, produktet vil altså være en stor efterspørgsel efter, fordi det er noget, folk har et behov for, og det er et konstant behov, som ikke kan ændres. Så derfor vil man godt kunne tjene mange penge på det. Så derfor er det en uelastisk efterspørgsel. Og så har vi den anden, som er elastisk. Det vil sige, hvis prisen ændrer sig, og efterspørgelsen også ændrer sig, er efterspørgelsen af produktet elastisk. Her skal virksomheden overveje, om de skal sætte prisen ned for at øge deres profit, da de også har mulighed for at sælge en større andel af varer. Og der snakker det der med hårde produkter, fordi det ikke er varer, man har et behov for, men det er den luksusvare, som også efterspørgselen ændrer sig i forhold til, hvad prisen er, og hvor mange penge man har til rådighed. Yes. Og udvalgelse af prisstrategi 4, der er trin 3, som er estimere omkostningerne, hvor omkostningerne skal dækkes samtidig med, at man skal have et rimeligt sådan afkast per produkt. Og trin 4, som er analyse af konkurrenterne, det er altså vigtigt at have en forståelse for de andre konkurrenter på markedet. Og der er nogle værktøjer, som for eksempel Blue Ocean-strategien og positioneringskortet og benchmarking-analyse. Og det kan altså være med til at give virksomheden en fornemmelse af, hvordan konkurrenternes omkostninger er, og hvordan de står på markedet og sådan nogle forskellige ting. Ja. Og så har vi næste udvælgelse af prisstrategi 5. Der er omkostningsbaserede prisstrategier. Her der tages udgangspunkt i produktionsomkostningerne. Og her der kigges der på markup pricing. Virksomhederne de tilføjer selv den ønskede profit til produktet, totalomkostninger. Det vil sige produktets variable enhedsomkostninger plus produktets andel af faste omkostninger.
som så er lige med totale omkostninger plus ønsket profit, som så er lige med salgsprisen. Så på den måde går det lige op. Ja. Så man får den ønskede salgspris og en ordentlig profit, ikke? Jo. Og så er der den konkurrencebaserede, eller de konkurrencebaserede prisstrategier, hvor det er formålet at opnå en høj markedsandel, og der tager derfor sådan udgangspunkt efter kvalitet og kvalifikationer. Og der er nogle forskellige metoder. Det er blandt andet price leadership, som er den førende virksomhed, der sætter prisen, og konkurrenterne sætter pris herefter, eller derefter. Og så er der going rate price, hvor at virksomheden sætter deres pris ud fra konkurrenternes, eller gennemsnittet af konkurrenternes varer. Og så er der priskrig, hvor at priserne sænkes, så de slår enten konkurrenterne ud, eller kan stille sig selv stærkere på et marked, eller på markedet. Og så har vi en forestilling af markedsstyrede prisstrategier. Det bygger på kunders efterspørgsel, altså sådan, hvor meget efterspørgsel er der produktet. Og så har vi penetration pricing, som introducerer et nyt produkt, hvor prisen sættes lavt, sådan en intropris, og når produktet er sikkert marked, så stiger man til prisen. Og så er der skimming pricing, hvor det ofte er inden for teknologi og innovation, og der sættes introprisen højt for at dække sådan, de dyre omkostninger, den her vare har. Så man senere kan sænke prisen, og produktet kommer til at fremstå unikt og god kvalitet, og det kræver et godt image, kan man sige. Ja. Og udvalgelse af prisstrategi 6 diskuterer udvalgelsen af endelig prisstrategi. Vi har lige valgt at definere de forskellige 2 metoder først, og så vil vi diskutere bagefter. Men der er den psykologiske prisafsættelse, hvor at kunderne skal overbevise om, at produktet er sin pris værd, og virksomheden skal sætte prisen efter det kundesegment, så prisen passer til de kunder, der skal købe produktet. Og der bruges altså priser til at manipulere med kunderne, for eksempel at det koster 9,99 eller 9,95 i stedet for 10 kroner, så det kommer til at virke som en lavere pris. Og så er der prisdiskrimination, hvor at det samme produkt bliver solgt til forskellige grupper med forskellige priser. Og der har vi taget et eksempel med, at unge, der er studerende, de får studierabat i rigtig mange butikker, som Apple og tøjbutikker og sådan, fordi at de ligesom er studerende, og at man går ud fra, at de har færre penge. Ja, og så kan man sådan diskutere, om det så er moralsk korrekt, at man så giver de her unge mennesker rabat. Jeg kan bare tage sådan et eksempel som museer, hvor det sådan er ældre eller unge mennesker, som får måske en rabat eller med studiekort eller noget andet. Man kan sige, hvorfor er det, de har et behov for at skulle have den her rabat for alle til andre. Ja, man kan sige, altså det kan være diskriminerende i forhold til dem, som ligger imellem unge og ældre, som ikke får de her rabatter, fordi at der måske også er nogen, der måske endda har færre penge end de ældre og de unge har, og på den måde så ikke har råd til ting. Så på den måde. Som der ligesom bare bliver gået ud fra, at det har man bare råd til. Ja, det er præcis. Så det kommer man sådan. Ja, og den psykologiske prisafsættelse, der kan man sige, at altså sådan, man snyder jo lidt kunden sådan. Ja, man skriver 9,99, fordi i virkeligheden så koster det jo. Ja, det er jo 10 kroner, altså. Ja, der bliver taget altså de 10 kroner, i hvert fald hvis man betaler kontant, så man kan sige, altså man tager sgu lidt, altså. Man tager lidt rømme på dem. Ja, det gør man lidt. Ja, det tror jeg, det er det.